Go Buster! Ash er kommet til legedag hjemme hos Buster. De glæder sig rigtig meget til at spille brætspil. I dag skal de spille slanger og stiger. Det skal nok blive sjovt. Og Ash får lov til at slå først. En femmer og en toer. Det giver 7. Så Ash rykker sin brik 7 felter frem. Nu er det Busters tur. 8. Frem med spillebrikken. Så er det igen Ashes tur. Hold da op. Det var et super slag. Han er på vej op ad en stige. Nu slår Buster. En femmer. Åha, han ryger ned ad slangen. Det går ikke så godt for Buster. Ups, han kom til at vælte sin brik. Hvad nu? Her kommer bedstefar med en masse andet legetøj, de kan lege med. Men han har tabt det hele. Ash hjælper ham med at samle det op. Der er ingen, der holder øje med Buster. Åh nej, han rykkede sin brik opad. Han snyder jo. Åh nej. Han har rykket den til målfeltet, som om han har vundet spillet. Ash er tilbage. Spillet ser ud til at være slut. Buster har vundet. Ash forstår ikke, hvordan det kunne være sket, men han er glad på sin vens vegne. Det var da underligt. Buster burde være glad for, at han har vundet. Men det føles forkert. Helt forkert. Buster snød. Han vandt ikke på ærlig vis, så det føles ikke rigtigt. Men bedstefar ved, at det ikke handler om at vinde. Det sjove er bare at spille spillet. Og nu er det Ashes tur. Ash slår. Nøj, han var lige ved at ryge ned af slangen. Buster ryger ned af endnu en slange, og sådan. Ash har vundet på ærlig vis. Men Buster er glad på sin vens vegne. Hvor var det bare sjovt at spille sammen. En kold vinteraften. Hvad må en Buster lave? Hold da op. Det er en tegning af noget fyrværkeri. Buster glæder sig helt vildt, fordi i aften skal han nemlig ud og se rigtigt fyrværkeri. Men vent, der er noget, han har glemt. En dejlig varm hue. Sådan. Og så er det bare ud og se fyrværkeriet. Hvad er nu det? Fyrværkeri larmer mig godt nok meget. Uha. Buster bliver bange. Han kan ikke lide høje lyde. Nå, stakkels Buster. Han ryster. Hvad laver mor? Nå, Busters legetøjsbil larmer os. Men den er ikke skræmmende. Hvad er nu det for en høj lyd? Det er bedstefar med en fodboldfløjte. Buster elsker fodbold. Den høje lyd har han heller ikke noget imod. Hvad er det nu for en høj lyd? Nå, det er popcorn, der popper. Buster elsker popcorn. Den lyd har han ikke noget imod. Wow, hvor er det bare flot fyrværkeri. Måske er høje lyde alligevel ikke så slemme. Buster er klar til at forsøge igen. Nej. Se lige det farverige fyrværkeri. Halløj, Tony lastbil. Tony holder vist ikke helt øje med, hvor han kører. Og se, det er frøen Frankie. Han vil bare lige sige hej. Pas på, Tony. Det var ved at gå galt. Nej. Tony har tabt nogle af sine pakker. Du må være mere forsigtig næste gang, Frankie. Tony var tæt på at ramme dig. Sådan en fræk lille frø. Se, Tony har kørt fra nogle af sine pakker. Det ligner en flaske boblebad. Og Frankie har vist fået en god idé. Ha! Se, hvor han ruller dig ud af. Hvor skal du hen, Frankie? Der kommer bobler ud af flasken. Hey, se! Det er bussen Buster. Buster vil se, hvor Frankie er på vej hen. Nu kommer der endnu flere bobler ud. Det ser helt ud, som om at du har boblebriller på, Buster. Hej, Scout!
Kom med på vores boble-eventyr her. Scout vil også lege i boblerne. Der er bobler overalt nu. Wow, flot hat, Scout. Du ser sjov ud med overskæg på, Buster. Jeg tror, Frankie er på vej mod dammen der. Den frække frø har vist fået en idé. Han ruller lige ud i dammen. Se nu bare der. Der er bobler overalt. Wow, han har lavet et boblebad. Se lige, hvor alle de boblende bobler. Kom nu, Buster og Scout. Hop dog i. De har super meget sjovt med at lege boblerne. Frankie leger, han er bobledammens boblekaptajn. Og her kommer Scout. Gør jeg klar til et kæmpe bobleplask, der bare bobler over det hele. Åh, hvor er Frankie blevet af? Ha, der er han jo. Det er tid til at komme videre. Hej, hej, Frankie. Tak for et skønt boble-eventyr. Jeg ved, hvad Buster skal lære i skolen i dag. En vulkan. Wow. De skal udføre et eksperiment. Læreren viser dem, hvordan man gør. Først en smule hvidt pulver. Så 3 drupper madkulør. Og så noget eddike for at få det til at boble. Nej, det ligner en vulkan, der er i udbrud. Er det ikke fantastisk? De er alle sammen spændte. Nu skal de selv prøve at udføre eksperimentet. Sikke et rod. Bandit har vist ikke gjort det helt rigtigt. Åh nej, Scouts gik heller ikke så godt. Hvad med Buster? Buster har lavet et lige så stort rod som de andre. Hvorfor virker det ikke? Kan Ash gøre det rigtigt? Det vil Buster undersøge. Ash er stadig ved at komme ingredienserne i. Nej, det virkede! Godt gået, Ash! Men hvordan fik Ash det til at fungere, når det ikke lykkedes for de andre? Nå, han fulgte instruktionerne på tavlen. Sikke en god idé. Læreren er stolt af Ash. Nu må de andre prøve igen. Men først læser de, hvad de skal gøre. En smule hvidt pulver. Så 3 drupper madkulør. Og så noget eddike for at få det til at boble. Hurra! Det virker! Nu går alle vulkanerne i udbrud. Er det ikke sejt? Godt gået, alle sammen. Det er fantastisk, hvad man kan gøre, når man følger instrukserne. Læreren er rigtig stolt af dem alle sammen. Hej med dig, Buster. Sikke en fin hej-plakat, du har der. Øj, Buster ser sørme træt ud. Jeg ved, hvad han kommer til at drømme om. Hvad er nu det? Finder? Koraller? Hold da op, Buster. Jeg tror, du er nede i havet. Se, hvor han svømmer rundt. Havet er hans nye legeplads. Hvor er her bare smukt. Afsted med dig, Buster. Spring op i luften. Hvor er det bare sjovt. Vent, hvad er det? Det er en kæmpe fisk. Hurtigt, gem dig, Buster. Nå, se. Han er slet ikke stor, han er lille. Der er ikke noget at være bange for, Buster. Men hvem er nu det? Det er Heinz Sham. Se lige alle de spidse tænder. Gem dig, Buster. Skynd dig. Åh, nej. Buster har fået den lille fisk til at vende, og nu er han på vej imod Hein. Heinz Sham vil vist rigtig gerne have nogle venner. Men alle virker bange for ham. Skynd dig, lille fisk. Gem dig ved siden af Buster. Vent nu lidt. Hein ser trist ud. Rigtig trist. Ved du hvad, Buster? Jeg tror, Sham er ensom. Han prøvede bare at være venlig. Han har ikke nogen venner. Nemlig, Buster. Tag og hils på ham. Se, han vil bare have nogen at lege med. Buster og Sham har det rigtig sjovt sammen. Havet er et skønt sted at lege gemmeleg. Og at få nye venner. Se, hvor de tumler rundt. Åh, nu vågner Buster.
Det var bare en drøm. Nu har du ikke finder længere, Buster. Du er den gode gamle Bus igen. Sikke et skønt undervandseventyr. Her kommer bussen Buster og traktoren Terry. De skal vist til at køre om kap. Buster ser meget selvsikker ud, hva? Terry virker ikke særlig imponeret. Gav vide, hvem af dem, der vinder. Så er det nu. Klar, parat, kør! Og så er de i gang. Buster lægger sig straks i spidsen. Kom nu, Terry. Du kan godt. Terry er vist ikke helt så hurtig som Buster. Vent. Hvad laver han? Hvor er du fræk, Buster? Han blærer sig. Stakkels Terry. Buster er helt sikker på, at han nok skal vinde. Men du er altså ikke i mål endnu, Buster. Bare kør videre, Terry. Du har stadig en chance. Ej, du skal ikke drille Terry, Buster. Det er ikke særlig pænt af dig. Kom så, Terry. Du skal nok vise Buster, at det ikke kun kræver fart at vinde et kapløb. Buster ligger langt foran nu. Se, hvordan han drøner gennem alle mudderpølene. Jeg ved, det er varmt, Buster, men det går ikke at være træt nu. Du har ikke gennemført løbet. Se, der står et æbletræ. Buster har vist tænkt sig at tage en lur i skyggen. Frække Buster. Du er vist blevet lidt for selvsikker. Uha, Buster er faldet i søvn. Og se, hvem vi har her. Terry Traktor. Det er lykkedes ham at overhale Buster. Buster, dit fjollehoved. Du har sovet for længe. Og så suser han afsted mod mållinjen. Der venter ham nok en ubehagelig overraskelse. Du er der næsten, Buster. Men hvor er Terry? Nå, der er han. Terry kom først over mållinjen. Du skulle ikke have sovet så længe, fjolle Buster. Og du skulle ikke have blæret dig sådan. For så kan du lære, at man vinder ved at tage det stille og roligt. Hej, hej, Buster. Hej, hej, Terry. Buster glæder sig til at være sammen med bedstefar i dag. Bedstefar kigger på en lækker kage. Bedstefar får en idé. De kunne bage kagen sammen. Buster og bedstefar er taget i supermarkedet for at købe ingredienserne. Mel, æg, mælk og flormelis. Hov, hvem er det? Det er Mera. Sammen med traktoren Terry. Buster skynder sig ud for at finde ingredienserne. Men bedstefar siger til ham, at der ikke er nogen grund til at skynde sig. Buster leder efter mel. Bingo! Han fandt melet, og det gjorde Mera også. Se nu lige. De har vist begge to den samme opskrift. Åh, og de skal begge bruge den samme pose. Ups! Mera og Buster køber ind om kap. Hvem finder alle ingredienserne først? Nu er Buster nede hen til mælken. Den fik han først. Du er bagud, Mera. Ups! Mera, du gjorde læreren forskrækket. Hun tager også en mælkekarton. Ikke så hurtigt, I to. Hov, det er bedstefar Terry. De bevæger sig begge to meget langsomt. Du er godt nok kvik og snedig, Buster. Fart på igen. Se, der er æggene. Åh nej, Buster tabte æggene. Og Mera har fået øje på den sidste pose flormelis. Mera skynder sig hen for at tage den, men åh nej. Mera fik overbalance og ramte ind i reolen. Nu tager Buster den sidste pose flormelis, men Mera er ked af det.
Buster siger, at hun godt må få posen med flormelis, men hun synes, at han skal beholde den. Bedstefar og Terry er overrasket over at se det rod, Mira har lavet. Men Buster har en plan. Nå, Buster og Mira har delt posen med flormelis og bagt en stor kage. Mmm, kagen er lækker. Godt samarbejde, Mira og Buster. Buster morer sig sådan med at spille på sit trommesæt. Ups, der røg en trommestik. Den ruller over til mor. Mmm, hvad laver mor? Åh, hun rydder op i alt Busters gamle legetøj. Det, han ikke bruger mere. Jeg ved, hvad der er indeni. Se, Busters babytrumme. Den kan han godt huske. Mor sender den til genbrug, så en anden kan få glæde af den. Buster er trist. Men han har et større og bedre trommesæt nu. Men Buster vil beholde sin lille tromme. Han kan ikke lide at give slip. Her er Scout med sin tamburin. Hun er kommet for at lege. Hurra! Nu skal der spilles musik. Buster og Scout er klar til at spille. Og her kommer Ash også. Han er kommet for at lytte. Nu hvor Buster og Scout har et publikum, er de klar til at rocke. 1, 2, 3, 4. Flot! Buster og Scout giver den virkelig gas. Flot spillet, venner. Scout ryster tamburinen. Buster hamrer på trommerne. Åh, han prøver at spille på sin lille tromme på samme tid. Det fungerer ikke så godt. Han prøver at gøre for mange ting på én gang. Ups! Åh, Ash vil være med. Men han har ikke noget instrument. Og Buster har et for meget. Hvad gør han mon nu? Buster giver sin lille tromme til Ash. Nu kan han spille med, og de kan alle tre have det sjovt. Klar? 1, 2, 3, 4. Så, det lyder endnu bedre end før. Da dagen er forbi, vil Ash aflevere trummen igen. Men Buster ved, at han ikke har brug for to trummer. Han vil have, at Ash skal beholde den. Ash bliver så glad. Hvor var det sødt gjort af Buster. Hej, se. Det er bussen Buster. Han har taget en tur på stranden. Ser det ikke bare dejligt ud? Åh, nej. Buster, dit hjul sidder fast i sandet. Det var ikke en del af planen. Se Digger. Han sidder ikke fast, fordi han har larvefødder. Og hvem er nu det? Havmågen Sandy. Gav vide, om Sandy kan hjælpe Buster. Jeg tror, at hun vil have, at du skal følge efter, Buster. Ja, sådan, Buster. Hvis du bevæger et hjul ad gangen, kommer du ikke til at sidde fast igen. Digger graver et hul. Åh, pas på, Buster. Hvad er det? En spand og en skovl? Jeg tror, at Sandy vil have, at du skal hjælpe hende med at bygge et sandslot. Bare en smule mere sand. Så vender vi den, og se! Et sandslot. Godt klaret, Buster. Er det ikke flot? Godt gået. Åh, oh, wow. Diggers sandslot er fantastisk. Det er meget større end dit. Han, vent, Buster. Pas på. Der er et hul. I det mindste kan Digger få dig op igen. Jeg tror, Digger er ret stolt af sit flotte sandslot. Åh, oh, nej, Sandy. Land ikke der. Du ødelægger sandslottet. Jeg tror ikke, Sandy er klar over, hvad det er, hun gør. Åh, nej. Nu er det bare en stor bunke sand. Og hvad er det for en larm? En bølge! Pas på, venner! Stakkels Digger. Men vent, det er ikke alle sandslottene, der er blevet ødelagt. Busters lille sandslot står stadig. Og nu er det det største og bedste, takket være Sandy. Farvel, venner. Håber, I har haft en skøn dag på stranden. Det er efterår, og bussen Buster og hans venner leger udenfor. Se alle bladene, der falder af træerne. Hov, hvad nu? Jeg tror, Scout har en leg, hun gerne vil lege. Ah, Scout vil gerne lege gemmeleg. Sikke en god idé. Du kan tælle, Buster, mens alle de andre gemmer sig.
Lastbilen Tony gemmer sig i laden. Jeepen Jesse gemmer sig under kassen der. Gravemaskinen Digger graver et hul bag buskene der. Skynd dig, Scout. Du må finde et sted at gemme dig, før Buster har talt færdig. Men hvor? Tre, to, en. Her kommer jeg! Men hvor har de gemt sig? Buster må ud og lede. Er der nogen, der gemmer sig i laden? Ja, du fandt lastbilen Tony, Buster. Hvad med kasserne? Er der nogen, der gemmer sig her? Det ser ikke sådan ud. Vent nu lige lidt. Følger kassen der efter dig, Buster? Det må betyde... Ja, du har fundet Jeepen Jesse. Godt gået. Hvad med buskene? Er der nogen, der gemmer sig der? Se, der er Robin. Så I det? Kan vide om... Nemlig, du har fundet gravemaskinen Digger. Hurra! Så er der kun Scout tilbage. Hvor må hun have gemt sig? Vent. Ser den der bunke blade ikke underlig ud? Der var hun jo. Godt gået, Buster. Du fandt alle dine venners gemmesteder. Hvor var det? Busterin on aika lähteä kouluun. Hän ei saa unohtaa eväitään. Siinä on Scout. He eivät halua myöhästyä. Mutta kukas tuo on? Pieni paloautoko. Buster vilkuttaa hänelle. Koulussa opettajalla on yllätys. Tässä on Ash. Hän on uusi oppilas. Hän tulee kaverusten luokalle. Ash menee Boosterin luo, koska Buster vilkutti hänelle. Hän on innoissaan saatuaan jo uuden ystävän. Tänään lapset pääsevät opettelemaan pysäköintiä. Opettaja näyttää, miten pysäköiminen tapahtuu. Nyt lapset saavat yrittää. Scout onnistui. Ja Buster. Ai! Ash pysyttelee lähellä uutta ystäväänsä. Hän seuraa Busteria kaikkialle. Hän ei ymmärrä, että Buster yrittää pysäköidä. Voi sentään. Hän taisi saada Busterin hermostumaan. Buster haluaisi vähän tilaa, mutta Ash ei ymmärtänyt. Buster ja Scout leikkivät välitunnilla. Oi, Ash-paralla ei ole leikkikavereita. Mutta Buster ja Scout keksivät idean. Ash voi leikkiä heidän kanssaan. He ovat sittenkin ystäviä. Nyt he leikkivät yhdessä. Wow, hieno potku, Ash. Tosi kivaa saada uusia ystäviä. Hei med dig, Buster. Oi, hold da op. Du er i det vilde vesten. Og se lige din cowboyhat. Det må være sheriffen. Se hans blanke guldstjerne. Og se en lasso. Godt gået, Buster. Nu er du en rigtig cowboy. Der har vi Terry. Læg på hatten og sig goddag, Buster. Terry ser ikke særlig imponeret ud. Vent. Det er bussen Bandit. Og hvad er det, han har på ryggen? En sæk? Jeg tror, at han har røvet slikbutikken. Sikke en slyngel. Du er nødt til at stoppe ham, Buster. Hurtigt, Buster. Nu slipper han væk. Kør efter ham. Vågn op, sheriff. Der er en røver på fri fod. De drøner derudad langs togskinnerne. Hurtigere, Buster. Du må ikke lade Bandit slippe væk. Wow, Bandit hoppede ind foran toget, Suki. Bare vent til, at toget er kørt forbi, og hvor blev han af? Åh, nej. Han kørte den anden vej. Sådan en luskebuks. Efter ham, Buster. Bandit prøver at ryste Buster af sig i kaktusmarken. Forsigtig, Buster. Kaktuserne stikker. Nu har du ham næsten. Pas på! Kom du noget til, Buster? Åh, nej. Kaktusen har punkteret dit dæk.
Åh nej, du fanger ham aldrig med et fladt dæk. Hæ? Vent. Selvfølgelig. Lassoen. Fang ham, Buster. 1, 2, 3. Nu! Flot, du klarede det. Du fangede bandit. Og der har vi Sheriff Otis. Han sætter sikkert stor pris på din hjælp. Så, nu er bandit sat bag lås og slå. Åh, wow! Sheriff Buster. Hvor var det bare en spændende drøm. Vi ses, Buster. Det er Buster, vores yndlingsskolebus. Men vent, du ser ikke lige så lys og gul ud, som du plejer. Åh, Buster. Jeg tror, du trænger til en ny gang maling. Du ser lidt snusket ud. God idé! En tur på malerværkstedet skal nok gøre godt. Han ser ud som en glad kunde. Buster glæder sig sådan til at få en ny, frisk gang gul maling. Han kommer til at blive så god som ny. Jamen dog, hvad var det? Du sprang helt i vejret, ikke Buster? Åh nej, Buster fik lavet rod i malerdåserne. Jeg tror ikke, han har indset det. Bliver det den rigtige farve? Så er det nu, Buster. En fin ny gang gul. Åh nej! Det var ikke gul. Buster er blevet malet rød. Og jeg tror ikke, han har opdaget det. Se lige på dig selv, Buster. Du er en rød bus. Skynd dig tilbage til maleren. Sikke noget. Du har væltet alle dåserne. Hvordan kan du nu se, hvilken farve der er hvilken? Du må prøve. Åh, nej. Det er ikke den rigtige. Nu er Buster blå. Jessie ser meget overrasket ud. Ja, det er fordi, du er så blå, Buster. Måske bliver du gul denne gang. Stadig ikke gul. Nu er Buster grøn. Se, hvor forvirret Tony er. Fjerde gang er lykkens gang. Luk dine øjne og ønsk dig gul, Buster. Åh nej, Jessie og Scout kan vi stadig ikke genkende dig, Buster. Buster er nu blevet malet lyserød. Vent, Buster. Jeg tror ikke, at det er løsningen. Buster, den regnbuefarvede bus. Jeg ved ikke helt, om Robin kan lide det. Hvilken maling skal han vælge? En af dem må jo være den gule. Sandhedens øjeblik. Så lykkedes det. Det er bussen Buster, som vi alle kender. Med flot og skinnende ny gul maling. Det var sørme et farverigt eventyr. Det er endnu en spændende dag i skolen for Buster og hans venner. I dag laver de morsdag kort. Se, læreren viser dem, hvordan man gør. Man folder det på midten, så det kan åbnes som et kort. Det ser godt ud, Buster. Men hvad er det dog bandit laver? Wow, se lige alt det pynt. Lad os komme i gang. Bandit har lavet sit kort om til en papirflyver, og nu svæver det rundt. Buster lægger ud med lidt lim. Ups, flasken er limet fast til hans hjul. Og nu er der glimmer over det hele. Her, Buster. Lim er bare ikke til at få af. Hvad kan Buster bruge til at komme af med limen? Aha, en ske. Nej, det virkede ikke. Nu er skeen limet fast til hans andet hjul. Buster beder Scout om hjælp. Scout prøver at hive limflasken af. Næh, det hjælp heller ikke. Nej! Nu er Scout også limet fast! Pas på, Scout! Altså. Det går slet ikke som planlagt. Bandit synes bare, det hele er super sjovt. Og den stakkels lærer er blevet distraheret af bandits fly, så han ser slet ikke, hvad der sker. Ups! Nu væltede de Ashes vand. Men vent lidt. Vandet har løsnet skeen. Buster får en idé. Ash bruger sin slange til at få limen til at slippe. Hurra! Det lykkedes! Sikke noget rod. Mor Bus kommer for at hente Buster. Og se! Buster giver hende sit særlige morsdagkort. Hun bliver så glad for det. Glædelig morsdag, Mor Bus. Ikke igen. Hej med dig, Buster. Det ligner en varm dag i ørkenen. Nej, har du lige set det der? Et stort bjerg, og der kommer røg ud af toppen på det. Hvad var det? Det er sportsvognen Rita. Hun drøner afsted mod det rygende bjerg. Hun vil vist gerne køre om kap. Buster og Rita racer gennem ørkenen sammen. Rita kører fra ham.
Kom, Buster, efter hende. Buster bruger rampen til at indhente Rita. Det var et sjovt kapløb til toppen. Men se, hvad er det? Varm flydende lava. Jeg tror, det her er en vulkan. Den kan gå i udbrud når som helst. Åh, Buster, pas på stenen. Åh nej, den faldt ned i lavaen. Der skete ikke noget. Åh nej, jeg tror, vulkanen går i udbrud. Se, jeg kom væk derfra, venner. Åh, det sprutter med ildkugler fra vulkanen. Pas på, de er super varme. Åh nej, Rita sidder fast i sandet. Buster samler sit mod og hjælper sin nye ven. Det var flot, Buster. Og skynd jer så væk derfra. Hurtigere, hurtigere. Det var godt nok tæt på. Der kommer brandbilen Ashley. Hun ser ikke glad ud. Nu skal hun slukke alle brandene. Buster og Rita siger ikke noget. De fik jo ikke vulkanen til at gå i udbrud med vilje. Det var tæt på at gå galt. Men Buster fik da en helt ny ven ud af det. Hej, hej, Buster. Hej, hej, Rita.